Hvordan har hun bestået i? Hun er bestået. Kan I drukne? Kan I badekånd? Det er mig her. Skal vi her? Ej, jeg går ikke ind, det er lort der. Går du med, Michael? Ja, du. Jeg har fået noget i håret. Hvad så du? Ej, jeg har fået et eller andet. Jeg kan mærke et eller andet. Så læg på væk. Som om det drøber ned i hovedet på hovedet, mand. Rolig! Helt rolig. Så prøver du lige igen. Rolig igen. Rolig. Hold den her. Rolig. Det er bedraget det her, mand. Hvad fanden sker der? Jeg ved det ikke. Der er noget inde i stuen. Jeg går ikke der. Michael? Hvor? Skal vi køre, dreng? Ja. Vi kører. Prøv at skrue lidt længere tilbage. Der er pigen. Den kommer der. Der var hovedet. Prøv igen. En gang til. En gang til. Der var hun. Se hovedet. Det kigger på dig nu. Hvis øje der. Fy for helvede. Prøv at kigge. Fuck, mand. Prøv at kigge. Nu har vi tegnet billedet op på skærmen. Se øjnene og håret tydeligt. Ja, imens jeg filmer, så lå det ikke. Nu lader den blive her væk. Her er helt tydeligt en lille pige på 4 år, der går forbi Kenneth. Det er helt tydeligt et spøgelse, vi har med at gøre her. Tydeligt set øje, der kigger på hende. Kig på øjet her, det er tydeligt at se. Hun har pupillen der. Det er for uhyggeligt. Det er for uhyggeligt.